Tegneserier. Tegneserieverdenen er langt mere varieret, end I kan forestille jer. Tegneserier er ældre, end I tror. Tegneserier er vildere og mere eksperimenterende, end I tror. Og selv de tegneserier, som man tror, man kender, er andet og mere, end man overhovedet kan forestille sig. Der er meget få, der ved helt vildt meget om tegneserier. Men her har I mulighed for i hvert fald at møde en, nemlig mig. Jeg hedder Felix Kyhn Paulsen, og jeg er foredragsholder ved Talerøret. Til daglig der læser jeg på Aarhus Universitet, hvor jeg studerer dansk og kunsthistorie. Jeg har forsøgt at skrive en masse opgaver om tegneserier, men først og fremmest så elsker jeg tegneserier. Mit foredrag det består af 2 dele. For det første så vil jeg gerne prøve at undersøge, hvad tegneserien er bygget af. Hvad tegneseriens grundsten er. Talebobler, ruder, de her kasser billederne er inde i, fra hele sider. Og for det andet så vil jeg gerne prøve at undersøge, hvorfor tegneserier er noget grundlæggende anderledes end de andre udtryksformer, altså film, litteratur og billedkunst. Og igennem det her foredrag, der vil jeg tage jer med på en rejse ud til nogle virkelig gamle tegneserier, nogle virkelig geniale tegneserier, nogle virkelig grimme tegneserier og nogle virkelig, virkelig mærkelige tegneserier. Så skal vi faktisk også lave vores helt egen tegneserie. Det bliver sjovt, og det bliver hyggeligt, og jeg glæder mig.